Før videoen starter, vil jeg sige noget meget vigtigt, fordi mig og Mikkel åbner simpelthen en ny Minecraft-server. Det gør vi altså den 1. september kl. 10, hvor I kan join serveren med IP'en, der står lige her. Det er bare micraft.dk. Det bliver den vildeste Minecraft-server, og I kommer til at kunne spille med os inde på serveren. Vi kommer også til at livestream den dag på Trier Gaming-kanalen, og vi kommer til at give en masse fede præmier til alle, der kommer online på serveren. Så husk nu at join serveren den 1. september kl. 10 med IP'en, der står nede i beskrivelsen. Jamen velkommen til den her reaktionsvideo. I dag der skal vi simpelthen se på, hvis tegninger blev til virkelighed. Og det er rimelig creepy faktisk. Det er faktisk også creepy, at sidde med en ketchup i hånden. Jeg ved ikke hvorfor. Men det bliver simpelthen crazy, det som vi skal se på i den her video. Nu kommer den første tegning altså, som vi skal se. Og det er en kat. Prøv at se, den er faktisk, altså den er okay tegnet, hvis man skal tænke over det. Man kan godt se, at det er en kat i hvert fald. Men nu skal vi altså simpelthen se, når den her kat, eller den her tegning, som der er tegnet, hvis den blev til virkelighed. Er vi klar til at se det? Prøv at se her. What? Altså prøv at se. Der er jo lavet de der små kyllingeben, som vi kan se her. Og så en hale ude der, og store øjne, og skævt øre. Og det ser faktisk lidt uhyggeligt ud. Prøv at tænke, hvis den dukkede frem i ens hjem, eller et eller andet. Det ser jo faktisk lidt gysligt ud. Men lad os bare gå videre til den næste tegning. Det er simpelthen den der. Altså hvad er det der? Er det en bus eller en bil, eller hvad er det? Jeg glæder mig meget til at se, hvordan den ser ud i virkeligheden. Før vi lige fortsætter videoen, så vil jeg lige sige noget meget vigtigt, så lyt godt efter. I derude kan simpelthen møde mig og Mikkel i virkeligheden. Det kan I faktisk allerede den 7. september mellem kl. 14 og kl. 16. Fordi både mig og Mikkel kommer simpelthen til Føtex i Herning. Og vi håber virkelig, at der er mange af jer derude, som kommer. Fordi vi kommer til at give jer en krammer, give jer en high five, tage et billede sammen med jer, give jer en autograf og bare hygge os. Det bliver så hyggeligt. Jeg håber virkelig på, at mange af jer derude kommer. Der står mere information nede i beskrivelsen. 3, 2, 1, nu! Okay. Nej. Prøv lige at se den der. Man kan godt se, at det er den, der er tegnet. Jeg synes virkelig, det ser cool ud, det der med, når man ser en tegning, og hvordan det så ser ud i virkeligheden. Og det bliver også bare vildere og vildere igennem den her video, så glæder jeg til det sidste, fordi det bliver ret cool. Men altså, prøv lige at se det der. Det ligner faktisk en bus, bortset fra, at der ikke rigtig er nogen bagsæder. Det burde de måske have lavet på tegningen. Men altså, sådan er det. Jeg ved ikke, om jeg kan tegne bedre end det der. Det kan jeg sikkert ikke. Men skal vi gå videre til næste tegning, fordi det er nemlig den der. Nej. Det er et monster, eller hvad? Det der, det kunne faktisk godt en Pikachu over til højre derovre. Men det der, altså den der store, den glæder mig altså ikke til at se i virkeligheden. Men jeg tænker, vi skal bare til det. Jeg trykker afspil. Prøv at se der. Nej, hvad delen er det der? Kunne de ikke bare have lavet Pikachu i stedet for? Og den der, og så ligner det, at det er noget vand, de har lavet her. Det ligner noget vand på en strand, så det der, det er et... Prøv det vent. Det der, det ligner en krabbeklo så. Men hvad delen er det derovre så? Nej, okay, det der, det er simpelthen for creepy. Jeg går videre til næste ting. Det næste er simpelthen den der. Det er en flyvemaskine, kan jeg godt se. Det kan jeg godt. Men jeg glæder mig lidt til at se, hvordan den ser ud i virkeligheden, den der. Fordi den er tegnet på en eller anden sjov måde, faktisk. Og hvad er det dernede? Okay, jeg tror ikke afspil. Vi skal simpelthen se det der. Wow, og det er deres lavet som video. Prøv at se det der. Det der, det ligner en blanding af en rumraket blandet med en flyvemaskine, blandet med en ubåd, blandet med en bus. Jeg ved det ikke. De her tegninger, de giver mig faktisk lidt kuldegysninger. Jeg tænker bare, vi går videre. Den næste tegning er den der, og jeg ved faktisk ikke, hvad det der er. Er det et næbdyr? Er det et pindsvin? Er det en hund? En kat? En gris? Hvad er det? Altså, det kan være alle ting, det der. Så jeg glæder mig lidt til at se, hvordan det her dyr... Jeg kan godt se, det er et dyr. Jeg glæder mig lidt til at se, hvordan den ser ud i virkeligheden. Jeg trykker bare afspil. Sådan der. Okay. Ja. Okay, det var en flodhest. Ligner det i hvert fald. Der er taget udgangspunkt i en flodhest. Det kan jeg godt se. Men den mangler en underkæbe. Den har bare de tænder der. Den ser også uhyggelig ud med de øjne der, og de ben der som... Okay. Jeg går videre. Den næste tegning er den der. Nej. Hvad det der, det er, det tør jeg slet ikke tænke på. Hvad er det der? Er det en drage? I ved, de der drager, man har i snor, hvor det så blæser, og ja, hvad kalder man en vinddrage? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men samtidig så kan jeg også se nogle hjul og sådan noget. Nej. Jeg kigger bare. Hvad er det der? Nej. Hvad er det der? Prøv at se hjulene, og det der, det er jo ikke en ting. Det der, det er jo... Jeg ved faktisk stadig ikke ud fra billedet i virkeligheden, hvad det der, det så er. Hvilket gør det meget creepy. Det ligner, at det er meget mørkt i baggrund med nogle høje bygninger og sådan noget. Jeg tror bare, jeg går videre til næste tegning. Den er virkelig creepy. Og den næste tegning i køen er simpelthen den der. Og jeg synes, det ligner et æren, fordi at I kan godt se de der ører der, de øjne der, og så den der ærenhale. Ja,
Jeg tror, det er et æren, men lad os bare se. Ja, jeg vidste det. Og den vifter rigtig med hanen der og ørerne, ja, og den har... det er nød. Ej, hvor er det en fin tegning, faktisk. Det er nød, den har. De øjne der, de er bare lidt for store. Jeg synes, folk har det med at tegne øjne på tegninger meget store. Jeg går bare videre. Den næste tegning er den her, og den er meget nem. Det er en fugl. Lad os bare trykke afspil. Det er simpelthen en fugl. En and. Er det der en and blandet med en fugl, blandet med en svane? Eller hvad? Godt nok nogle mærkelige fusser, den har der. Jamen altså, jeg håber ikke, at de der ender, de findes i Danmark. Det er helt sikkert. Nu skal vi altså til endnu en tegning, og den her, den er lidt sjov. Det er den. Prøv at se her. Det der, det kan man jo godt se skulle forestille en slange. Men hvordan ser den der ud i virkeligheden? Altså, det er jo ligesom det, den her video handler om, hvis tegninger blev til virkeligheden. Hvordan vil den der så se ud? Lad os se. Jeg glæder mig lidt til den der. Ej, hvor er den ulækker. Har den 2 hoveder? Fordi prøv at se der er også en tunge der. Og så har den sådan nogle mærkelige former og 3 øjne. Og ja, jeg går videre. Det der, det kan jeg simpelthen ikke. Den næste tegning er den her. Og det ligner et pindsvin. Og en sten, eller hvad? Eller er det en gris og et pindsvin? Jeg ved det ikke. Jeg kigger bare. Et pindsvin. Men hvad er det der så? Den har ikke taget det der med i hvert fald. Den har ikke taget den der sten, eller hvad den der er. Men den har godt nok ikke mange pigger på sig, det der pindsvin der. Og så har den 5 ben og en lille klump hale. Og så har den øjenvipper. Og den. Okay, jeg går videre. Den næste tegning er den her. Og det ligner lidt Gurli Gris. Hvorfor synes jeg det? Jeg ved det ikke. Hvorfor ligner det der Gurli Gris? Den har et par ben, en hale, nogle arme. Så har den noget ansigt, som jeg glæder mig til at se. Jeg tror, at den her bliver rigtig uhyggelig. Men lad os bare se. Jeg tror ikke, jeg afspiller der. Er det en kat? Altså, hvordan skulle det der forestille en kat? Det kunne da lige så godt have været en bænkebider, eller... Ej, ikke en bænkebider. I ved, hvad jeg mener. Hvor kom den der garnnøgle fra? Den kan man da heller ikke se. Altså, lige før, der var der ikke en sten. Nu er der en garnnøgle. Altså, hvad bliver det næste? Den næste tegning er den her. Nej. Det ligner en krokodille blandet med en dinosaur, blandet med en drage, et eller andet. Men jeg kan se, der er noget vand der, eller noget bølge noget. Også deroppe, så kan vide, om den kommer til at være i noget vand, den der. Det er en krokodille. Jeg havde ret den her gang. Det er faktisk næsten lidt sjovt at gætte på, hvad det er. Den skulle forestille sådan en tegning. Men det ligner godt nok heller ikke en krokodille. Hvis jeg så den der i virkeligheden, så besvimede jeg simpelthen. Det der, det er en rigtig uhyggelig alligator, der mangler resten af dens krop. Det ligner kun et hoved. Altså, den næste tegning er... Den der. Okay, det ligner en ulv. Hvorfor ligner det der en ulv? Jeg ved det ikke. Eller en ræv, eller et eller andet. Vi ser bare, det er en ulv. Ej, hvor er jeg god. Der er godt nok lidt mærkeligt med de øjne der. De må måske lavet for små den her gang. Ej, den er også ulækker, den der. Hvis man så den i virkeligheden, så vil man løbe væk, tror jeg. Husk nu, at vi åbner en ny Minecraft-server den 1. september kl. 10, hvor I kan join serveren med IP'en minecraft.dk, som står her. Og så husk også lige, at I kan møde os i virkeligheden den 7. september mellem kl. 14 og 16. Vi kommer nemlig til Føtex i Herning, og det bliver så hyggeligt at møde alle jer derude. Så please kom og sig hej til mig og Mikkel i Føtex i Herning den 7. september mellem kl. 14 og 16. Og så håber vi også, I joiner vores nye Minecraft server den 1. september kl. 10. Der står mere information om det hele nede i beskrivelsen.